Hej og velkommen. Det er jo første advent i dag, og i den anledning så skal man tænde lys på adventskransen. Og det første lys, det har vi fra Fysik og Teknologi fået lov til at stå for. Så vi har sat en laser, har en stor laser stående herovre. Det der sker, det er, at lyset fra laseren det kommer ud herover, og så rammer det faste spejl her. Og så bliver det reflekteret over og rammer et spejl nummer to her, hvorfra det så igen bliver reflekteret ind på det tredje spejl. Og så vil det herfra blive reflekteret over og ramme lyset på adventskransen. Og så håber vi på, at det kan tænde den.